Ja, wenn wir mal reden. Ja. Jeg kunne se, at det ikke kaldte det der. Kunne du ikke høre det? Nej. Oh, shit. Slå du dig? Du bliver ligget i samme stilling hele tiden, mens du glæder og glæder og glæder. Jeg fik det. Og jeg fik det for fint.